Jeg vil gøre rede for cosinus og sinus, og ved at gøre det, så kan jeg bruge enhedscirklen som er en cirkel i et koordinatsæt, eller et koordinatsystem. Og dens radius her, og ud til det hele, det er 1, så har vi minus 1, og 1. Og den har omløbsretning mod uret, og den har centrum i ordgive, altså 0,0. Sådan der. Og herude, der er der 0 grader, 90 grader, 180 grader og 270 grader. Ud fra enhedscirklen, der kan vi indtegne en vinkel her fra ordgive. Og så ud fra den vinkel, som vi så har tegnet en streg, der kan vi finde retningspunktet, som er rundt i cirkelperiferien. Og ud fra retningspunktet, der kan vi finde cosinus og sinus. Og cosinus, det er x-koordinatet til retningspunktet. Og den her vinkel herinde, den kalder vi A, så det er cosinus til vinklen A. Og sinus, det er y-koordinatet til retningspunktet. Så derfor kalder vi den sinus A. For at beregne vinkler og sider af en retvinklet trekant, er der de her tre former. Cosinus af lig med hosliggende katete divideret med hypotenusen. Og sinus af A lig med modstående katete divideret med hypotenusen. Og tangent af A lig med modstående katete divideret med hosliggende katete. Og for at bevise de her tre ligninger, så kan vi bruge enhedscirklen igen. Og så skal vi starte med at tegne en retvinklet trekant, der går ud over cirkelperiferien. Og denne her vinkel, den er ret, så det er vinkel C, og der kalder vinkel A, og det her er vinkel B, og så tager vi side A, side C og side B. Og side C, det er selvfølgelig hypotenusen, og side B og A, det er kateter. Og så inde i den her, der kan tegne en mindre trekant, som har retningspunkt på cirkelperiferien, hvor den anden trekant, altså hypotenuse, rammer cirkelperiferien. Der er trekant igen. Og de her trekant, de to trekant, den lille og den store trekant, de er ensvinklede, fordi at her, de har begge en ret linje, altså en ret vinkel, vinkel C, og så deler de samme, altså topvinkel, vinkel A, og derfor kan vi så gå ud fra, at denne her vinkel B her, det også er den samme. For at finde skalafaktoren, så skal vi jo dividere de ensliggende sider, og den her side her, det er cosinus A, og det er den ensliggende side med side B, så derfor skriver vi cosinus A, der B, og det, og ellers kan man også sige, og det er det sinus A, den her, og den kan man også dividere med A så det bliver faktisk sådan. Og det er også det samme som 1 divideret med C, fordi vi ved, at den her side er 1, fordi at radius ud til cirkelperiferien, det er 1. Så skal vi sige 1 divideret med C. Jeg vil starte med at bevise den første ligning heroppe, altså cosinus til A, lige med hosliggende katete divideret med hypotenusen. Og ved at gøre det, så kan jeg bruge disse to, fordi at der er ikke nogen sinus med i den her ligning, men der er cosinus og C, det er ligesom hypotenusen, eller det er det samme som hypotenusen. Derfor bruger jeg de to. Så kan jeg sige cosinus af A divideret med B lige med 1 divideret med C. Og nu skal vi så have isoleret cosinus af A. Og ved at gøre det, så kan jeg gange med B op i begge tællere, fordi at her står den divideret. Så kan jeg sige B gange cosinus af A, og lige med 1 gange B divideret med C. Og her bliver de udlignet hinanden, og 1 gange B, det er B. Så her kommer det til at stå
cosinus af A lige med B divideret med C. Og det er det samme, fordi at B, det er den hosliggende, som vi kan se her. Altså til vinkel A, det er den hosliggende, og så divideret med C, som er hypotenusen. Nu vil jeg bevise den næste ligning. Sinus til A lige med modstående kan C divideret med hypotenusen. Og ved at gøre det, bruger jeg denne gang de her to. Fordi at igen, nu står der ikke nogen cosinus over i denne her ligning. Men der står både en sinus og en hypotenuse. Og ved at gøre det, så skriver vi op her. Sinus af A divideret med A lige med 1 divideret med C. Og igen, ligesom vi isolerede cosinus af A, nu skal vi bare have isoleret sinus af A. Og ved at gøre det, så kan vi se, at A det står divideret med her, så derfor kan vi gange den op i begge tællere. Så vi A gange sinus til A og 1 gange A. Og når at man dividerer A med A, så bliver det jo ligesom 1. Og 1 gange sinus A, det er bare sinus af A. Og ligesom herover så 1 gange A bare A. Så der så kommer det til at stå sinus af A lige med 1 divideret. Undskyld, ikke 1. A divideret med C. Og så har vi altså vist her, at den modstående katete til vinklen A, det er A, og C, det er hypotenusen. Man kan ikke rigtig bevise tangens til A, fordi det er en modstående katete divideret med hosliggende katete, og det er bare en definition af cosinus og sinus. Men vi ved, at modstående katete til A, her det var sinus, og sinus det var A divideret med C, og så divideret med hosliggende. Og hosliggende, det var cosinus, som vi fandt ud af var B divideret med C. Derfor kan man godt sige tangent til A, det er lige med A divideret med C, divideret med B divideret med C. Og når man dividerer to brøker med hinanden, så vender man den nederst om, og så ganger man den. Så kommer det her ud A divideret med C gange C divideret med B. Og så ganger vi jo tæller med tæller og nævner med nævner. Og så vil du A gange C og C gange B med dividerstreg imellem. Og så fordi det er det, så C de går ud i hinanden, fordi det bare er 1. Og derved kan vi sige, at tangent, eller det bare er lige med A divideret med B. Og det passer også med herover, hvor A det er den modstående, og B det er den hosliggende.